Jag är intresserad av era blå klockor. Ja, godt valg. Er der en bestemt model, de er interesseret i? Classic Fusion, om du har den inne. Meget godt valg. Skal vi se, det her det er et ur til 185.000 danske kroner. Men passar det? Den kostar mer än mina njurar. Jag har nästan bestämt mig. Men jag skulle vilja se en piké också. En piké? Ja, der er vi så oppe i en lidt anden prisklasse, men det er du sikkert godt klar over. De är fina, eller hur? Her har vi et Piquet Royal Oak Automatic. Det er et klassisk urhåndværk med det karakteristiske Grand Tapisserie-pattern på urskiven. Vad priset? Ja, modellen der, den koster 235.000 danske kroner. Eller lige i underkanten af 400.000 svenske. Lige et øjeblik, jeg er tilbage om et øjeblik. Vi har brug for hjælp! Ja, der. Ringer du efter en ambulance? Ja. Ja. Ligger. Jeg skal bruge en ambulance til Christian Bjergsgade. Jeg har en kunde i butikken, som er faldet om. Hun er ikke talbar. Hun trækker vejret, for hun ligger i kramper. Hallå? Ta klockorna. Det finns inga kameror. Det här är ditt test. Hun trækker vejret, men... Gå. Titta i marken. Vi är på väg.